Kom, kom igen, Maja. Kom, Axel, kom, Axel. Kom så. Kom, næste, kom. Kom, kom. Kom, kom. Kom, kom. Kom, kom. Kom, kom. Ja, det er fint, det er fint. Kom der, vær roligt. Ja. Ja. Bliv væk, Kymø! Godt det være. Rigtigt. Videre, videre, videre! Ja. Kan du modtage, Kymø? Må du modtage? Jeg kan godt løse Pilar. Lad den køre, lad den køre! Ja. Tilbyde dig, Davids, ja. Yes, så får man dig, ja. Gør det! Ikke tage kom tilbage, Sebastian! Klasse arbejde! Fint. Kom! Så vil vi gerne igen tilbyde fremad. Kom, bare skal hoppe. Bare skal ind og skubbe. Lige nu! Lige her, Luffy. Lige Luffy. Lige Luffy. Rigtigt. I går, Dajs. Fortsat, Dajs. Auge, kig bagover. Ja, kom. Kom, Lukis. Stop der, stop kom. Der. Dajs, Sebastian, hvad gør du? Kom, Dajs. Kom, Dajs. Det er dejligt. Helt i bund. Jeg sætter. Ja, sådan. Ro på, ro på. Tilbyder. Ja, da. Sådan. Kom, August! Det er godt. Videre, videre! Yes! Tag med dig, tag med dig! Så tilbyder jeg, tilbyder jeg! Hvad møder ham? Rigtig sæbe, der. Tilbyder du derovre? Ja, ja, ja! Ej! Ja! Godt det der! Nice, det er en klasse aflevering, den der! Kom, Axel. Så er du en af de to bagerste, Axel. Ja da! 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 Axel! Fortsæt! Ja da! Ja da! Axel! Sådan, Axel! Ja, hvor man skal prøve en klasse, Axel! Godt arbejde! Smæk prøver det! Det er langt før i hvert fald! Sidde bare i midten! Ja, følg med i vognen, Axel. Følg med i vognen. Ja. Bare ned ind og op. Ud til ham, ud til ham! Ja da, sådan! Så har vi tabt to gange. Ro på, ro på. Ja. Tilbyder, ja, rigtigt. Sådan, tag med dig, Dajs, tag med dig. Ja, en til Ivar, hvem er det, der møder? Ja da. Herovre. Ja, fint, Axel. Ja, fint, Axel. Ja, vi dækker ind hver. Du bliver tilbage, Dajs. Ja. Tak, jeg er klar. Kom til. Ja, okay. Kig bold, kig bold. Kig bold, kig bold. Sådan, Dajs. Op til ham. Ja, da. Kom med anden, så er han anden nummer. Kom, husk, vi har tilbudt os. Hjælp for mig med bolden, venner. Ja, det er sådan. Ja, det er sådan. Ja, det er sådan. Kom, kom, kom. Åbner herude, ikke? Det er golden. Det er golden, Lukas. Ja, da. Så frem af. Og så op til. Ja, da. Op til ham. Sådan, og så har vi kontraen. Ja, jommel. Og så kører vi, så kører vi. Ja, godt, Jonathan. Godt, Jonathan. Godt mål, man. Ja, Jonathan, det er vigtigt, du ikke giver retur ud i feltet. Luki! Fuldskru på. Fuldskru. Kom nu! Åh, det er Jonathan. Sådan der, ja. Godt, Vaughn. Han er der fremme. Ja, da. Udmærket. Ja.
Det er godt, eller? Godt slået på hånden. Godt dejligt. Kig ballen, kig ballen, sådan. Nieren, nieren.